Tak, BB. Skal du fremføre min nye song? Jeg er så kedelig. Skål. Jeg er så Building kedelig. errors. Time to use Game Maker. Det er fucking sjovt. Hej Loster. Jeg er en kat. Og så kommer den efterspurgte allergisang. Mathias, Ja. det er dig. Nej. 30 år. Jeg skal kigge på det. Jeg vil være med i X-Factor. Og jeg kan da finde de videoer med kun 500 views. Robert Georg Larsen. Kender jeg Robert Georg Larsen? Ja, for fanden. Jeg har jo. Så for mig at sige, det skulle være mig og dig for altid. Tog din hånd og vi var nærmest lykkelige. Sommerkærlighed på halvtid. Men nu sidder jeg her helt alene. Men det er også fuldstændig lige meget. Og mor, hvis det overhovedet skal sige, så skal jeg nok se det, ikke? Nogle gange så er det været hjemme, så jeg går ud og jeg kan drømme om at blande mig. Jeg vil gerne lige have, at I tjekker det der ud. Ja, på noget. Var det så god? God? Ja, sagtens. Den går og går. Og lige så stille går vi og glemmer det der var for evigt. What the fuck? Og jeg har holdt op. Kim Bafante og Sander! Jeg laver damemusik. Nå. Jeg skulle lære Nomi Nomi. For satan. You know what it is. Robert Georg Larsen. Robert. Hvad er det? Der findes fandme et street cleaning simulator spil. Dude. Der findes alt simulatorspil. Der findes alt simulator. Så der er også et simulatorspil for at være, hvad er det? For at være sådan en, du ved, når man står på ski, så dem der kører op og ned ad bakkerne for at gøre det clean, det er der også en simulatorspil af. Ja, i den video havde bare MLG et eller andet. Så det var det sygeste dubstep. Ligesom den originale Train Simulator der, hvor det bare er sådan action-packed off the rails. Off the rails. Too bright. Major League Sweeping. Forklifting. MLG. Det er jo for sindssygt det her, mand. Er du sindssyg? Sensort. Hvad for noget lort især. Oh my god, jeg længer meget lort. Det er den bedste, det der. Den er seriøst, det er den bedste. Forklifting emoji. Det
Det er seriøst den bedste. Sensort. Try hard. Actual speed. You got raped, target. Oh my god, har I flere af de der fantastiske videoer? Oh my god, det er genialt. Oh my god, MLG street cleaning. Kom slutningen i det actual speed her. Fuck hvor fedt. Det er sindssygt, mand. Oh, ja, der var en, der nu slikket der. Nej. Hvad er det, vi ser nu? Hvad fuck er det her for noget? Hvad har du fundet, Viser? Silent Hunter. Det ser næsten sejt ud. Nå, det er Torpedo. Ja. Sand, hej Simon. Simon. Hej. Har du set den bedste, hvad hedder det, dubstep train simulator video nogensinde? Ja, det er ikke train simulator, det er... Jeg tror, du har vist mig den. Det er nye en, det er med forklifting simulator. Du skal lige se den, den er endnu bedre end den der tog en. Så den der Okay. video, du lige har lænket, ikke også den nederste, Victor? Det er faktisk en god sang. Det er Claybex, det er meget godt. Jeg kan godt lide. Du er sådan en faggot-frø. Jeg kan ikke lide dig mere. Det er Bankerang, never mind. Jeg er en idiot. Ja, Det kan Mathias også godt lide. baser. Slå dig ihjel. Mathias. Fucking elsker den. Ja, Bankerang. Godt. Bangarang. Men Simon hører den. Simon skal se den. Tak, BB. Skal du fremføre min nye song, Jeg er så kedelig? Skål. Jeg er så Building kedelig. errors. Time to use Game Maker. Det er fucking sjovt. Hej, Låser. Jeg er en kat Og så kommer den efterspurgte allergisang. Mathias, Ja. det er dig. Nej. 30 år. Lad os kigge på det. Jeg vil være med i X-Factor. Og jeg kan da finde de videoer med kun 500 views. Robert Geo Larsen. Kender jeg Robert Geo Larsen? Ja, for fanden. Jeg har jo. It's over
mig og sagde, det skulle være mig og dig for altid. Tog din hånd og vi var nærmest lykkelige. Sommerkærlighed på halvtid. Men nu sidder jeg her helt alene. Men det er også fuldstændig lige meget. Og mor, hvis det overhovedet skal sige, så skal jeg nok se Okay. det, ikke? Nogle gange så er det meget nemt, at gå og så vil jeg drømme om at blande mig. Jeg vil gerne lige have, at I tjekker det der ud. Ja, på noget. Var det så god? God? Ja, sagtens. Den går og går, og lige så stille går vi og glemmer det der var for evigt er ikke What the fuck? mere. Og jeg har holdt op. Kip! Hvad fanden? Og center! Jeg laver dage-emoji. Nå. Jeg skulle lære Nomi Nomi. For satan. You know what it is. Robert Geo Larsen. Robert. Hvad er det? Der findes fandme et street cleaning simulator spil. Dude. Der findes alt simulatorspil. Der findes alt simulator. Så der er også et simulatorspil for at være, for at være sådan en, du ved, når man står på ski, så dem der kører op og ned ad bakkerne for at gøre det clean, det er der også en simulatorspil af. Ja, i den video havde bare MLG et eller andet. Så det var det sygeste dubstep. Ligesom den originale Train Simulator der, hvor det bare er sådan action-packed off the rails. Off the rails. Too bright. Major League Sweeping. Forklifting. MLG. Det er jo for sindssygt det her, mand. Er du sindssyg? Sensort. Hvad for noget lort især. Oh my god, jeg længer meget lort. Det er den bedste, det der. Den er seriøst, det er den bedste. Forklifting emoji. Det er seriøst den bedste.